kom for at spille en perlerække af Vejen sang. Så jeg vil gerne præsentere vores band, Bluebird. Bye.
fyr, der sidder ved sin computer, og pludselig så sker der noget med den, der går op i sin. Virus, den kan ikke stå stille. For den har virus, den kan ikke stå stille. For den har virus, den kan ikke stå stille.
Det næste nummer her, det handler om en person, der vil blive lidt mere til sig selv, end han lytter til andre. Der kommer nummeret, det er mit liv.
skal I have. Det næste nummer, I vil synge, det handler om en, som er ensom. Meget ensom. Og ser ikke nogen dag næste morgen, og tror ikke på det. Siger til mig, at det står, og i det bliver det. Thank you.
Tak skal jeg. Det næste nummer, det handler om fyre, der er helt vildt med kaffe. Ja! Det er jeg bare stadig lige endnu. Nå, undskyld. Undskyld, det næste nummer, ja. Det er jo min fejl. Det næste nummer, det er om en fyr, som godt kan lide at sove i sin seng. Præst. Hans seng er hele hans liv. Præst. Han sover i hans seng. Han lever i sin seng. Han laver ikke andet end mere i sin seng. Det er kun der, han vil lave. Thank you.
Som fri som i sol, sommer. Og vi tager det her for alt det gode. Nå ja, undskyld. Vi tager det her nummer fri for en, som ikke er her i dag med os. Det går til Kenneth. Denne sang er dedikeret til Kenneth.